Ja, vi optager. Optager vi nok? Vi optager. Vi står i kælderen nede under Frederiksborg-centret og er allerede i gang med at sætte højtaler op. Og ja, vi glæder os jo helt sindssygt meget. Ja. Jens han står og stryger vores skjorter lige udenfor her. Ja, og, og Morten han har også det noget med noget ledning, og han Morten skifter ordner ledning, han stinker ledning jo, altså. Ja, han stinker ledning. Og det er jo så fredag den 1.11., at vi spiller. Altså, lige om et par dage. Det er meget snart, det kan hurtigt blive. Jeg håber, de sender noget mad herned. Og det er der, den første sne falder, ikke? Klokken 20.59. 20, ja, det er også der, vi starter, så når vi jo ikke at få nogen, inden vi skal spille. Vi får ikke nogen julebryg. Jeg er allerede så tørstig. typisk, men jeg er så tørstig. Ja. Jeg er tørstig. Måske kommer der nogle nissepiger med noget Det julebryg kunne op man på godt forestille scenen. sig. Der var engang nogle nissepiger, der kom i noget meget flot. Er der ikke noget mere lys hernede, eller hvad? Vi skal stå Jeg ved ikke, der er kun ja. den der UFO, der flyver rundt der. Men ja. køb nu billet på Billetnet, og se at komme i gang med det. Vi glæder os til at se lige præcis dig.